Men det er det jo ingenting. Finland. Jamen i Finland, der Hvad der var kan, du kan kraftedeme gå ind lige oppe. Der er et supermarked lige, når du kommer ud i Helleborg. Så kan du kraftedeme gå ind lige og købe noget. Batterier. Det er godt, ja. Ja, lidt. Ja, om lidt så viser den, at der ikke gør mere. Ja, det bruger ikke ret meget, når ikke du tager billeder, vel? Nej, jeg tror, den bruger mere. Den er mest godt, når du tager lidt prisen der. Den der... Ja. Det er jo det, der tager allermest. Det skulle godt være sådan et, så man kunne sætte det til en lader, altså ligesom på computeren og sådan noget. Ja. Det er jeg om at købe det her batterier der. Jamen det er også derfor, jeg har fået de opladet i batterier. Der er 4, så jeg kan oplade 2 uden min. Og mens jeg har dit i, så kan jeg oplade din anden. Det er ikke noget, der ikke bliver taget med.